Pocheret æg er ret lækkert, og så er det faktisk ret nemt at lave. Du skal bruge en gryde med kogende vand, lidt salt og eddike. Slå ægget ud i en lille skål. Lav en virvel i det kogende vand. Og kom så ægget i. Det skal have præcis 3 minutter. Vandet skal ikke bullerkoge, men det skal være lige omkring kogepunktet. Tag det forsigtigt op, lad det lige drøbe af, og server det så for eksempel på en rugbrødsmad med avocado. Mmm, lækkert, ikke?